Nu må det kraftedme stop. En klovn i kedeldragt hakker vejen op. Fuck, jeg tjekker min mobil. Klokken den er kvart i ingenting. Der er næsten 2 timer til at lortet skal ringe. Jeg vælter op af sengen, vælter ud på lokum, vælter rundt mit hoved, siger lyde, mine øjne gør ondt. Jeg er ikke morgensur, jeg er bare ikke morgenglad. Den første har en kommentar, han får sgu en flade. Jeg slipper mig igennem en dag med hævelser og ubehag, og kæber der bliver gabt svag. Fuck, jeg skal tilbage og tage en time i Excel, brugt på renter og gæld, og se tilbage på de dage, hvor den blev brugt på mig selv. På at streame pisse timevis på stribevis og sportsites, på gadgets og flatbeds, på porno og på Fortnite. Jeg slutter med computer 10 minutter over 1, før jeg sætter en alarm. Jeg skal op lige om lidt. Knæk i bar, bare lad mig være. Kan ikke klar meget mere. Jeg er ikke klar til at være voksen, hvis det føles sådan her. Kan I ikke bare lad mig være. For sent op, for sent ud af døren, for saten. Nu missede jeg den fede snak ved kaffeautomaten, hvor den gro her fra HR, de vinder hver og snakker om kendte, som jeg fucking ikke aner hvem er. Det er ikke fordi jeg ikke gad spille mere og spille glad. Hvis jeg havde tid til Flow TV i det fucking hele taget, så skulle du se mig sætte fodboldhold og ævle om hvem der bager kager, bager nag og så desværre stemmes hjem. Min kollega protesterer, hvorfor er det så hårdt der finde tid, som jeg kan spille på at sidde og spille kort og drikke mig dum og glad i låget. Hvorfor gør jeg sådan noget? Snak om ferie og både, når jeg fucking og der venter lige det vinkleri, når jeg får fri. Henter lige en pizzasten, og det tager dagen forbi. Og jeg sætter en alarm, jeg skal op lige om lidt. Når det bliver dag igen, tilbage igen, rinse and repeat. Kan ikke bare lad mig bære. Kan ikke